Altså når biskopperne mødes to gange om året, så har vi selvfølgelig forskellige emner på dagsordenen, og her i år, her i Oslo nu, er hovedemne selvfølgelig pavebesøget i Lund og den økumeniske markering af reformationsjubilæet. Så i den anledning har vi også inviteret kardinal Koch, som er præsident for Enhedsrådet i Rom. Så han vil komme på mandag, og så diskuterer vi lidt med ham, hvordan situationen ser ud, hvad pavebesøget kunne betyde også for vores katolikker her i de nordiske lande. Andre emner er selvfølgelig også bispesynodens skrivelse Amoris Laetitia, og spørgsmålet, hvordan de katolikker i vores nordiske lande har modtaget den skrivelse, og hvad det kunne betyde i fremtiden også for ægteskabs- og familiesituationer. Og et tredje, lidt større emne er alle de liturgiske spørgsmål, vi har. Det er jo sådan, at vi har fem forskellige sprog i vores bispekonference, og alle tekster, liturgiske tekster, skal jo oversættes fra den latinske version til de lokale sprog. Og for at sikre, at oversættelserne er korrekte, så skal bispekonferencen bedømme oversættelserne og godkende dem, og så sender vi dem til Rom, så at myndighederne i Rom også kan godkende dem. Og denne proces, det skal også gå gennem bispekonferencen. Det er også et emne her på dagsordenen nu. Biskopperne er også i gang med at skrive et hyrdebrev, som skal udkomme her i løbet af oktober som forberedelse på selve reformationsmarkeringen. Og emnet i hyrdebrevet er From Conflict to Communion. Det vil sige, det er det samme titel og emne, som det store skrivelse mellem den katolske og den protestantiske kirke har. Og der er vi i gang i øjeblikket at udvikle og skrive hyrdebrevet.